vores nervesystem på, er via berøring. Huden er vores største sanseorgan, og når vi mærker berøring fra et andet menneske, så kan vi fysisk mærke, at vi ikke er alene. Når vi mærker berøring, så udskilles hormonet oxytocin, også kaldet kærlighedshormonet. Det er det hormon, der hjælper os med at knytte bånd til andre mennesker. Det ses i sin stærkeste form i forbindelse med fødslen, hvor det etablerer det vigtige bånd mellem moren og den nyfødte. Det samme gør sig gældende i parrelationen og i andre relationer. Kram og berøring er med til at styrke følelsen af samhørighed. Og hvis vi holder krammet bare en lille smule længere, så får vi udløst endnu mere af det relationsskabende hormon.